Du øver øvrigt, at jeg sammen med Helge Sander er ubesejret mod tysk fodbold. Ja, det har jeg hørt rygter om, ja, men fordi, nu kan gerne bekræfte det. I 1986 under VM i Mexico, der var Helge Sander en ung og veltrimmet, og det er han jo stadigvæk fuldskægget, også veltrimmet, det var det også dengang. Der spillede vi et presselandskamp i Mexico i VM under VM mod vesttyskerne dengang. På højsletten i Carreto, der var Helge Sander en hurtig højreving. Nogle I... gange så hurtig, så han var det ikke fordi, at den, han var hurtig på grund af den tynde luft? Ja, det, kan, det skal jeg prøve at få efterforsket til næste program. Men øh, nogle gange løb han ind i hjørnefladen, andre gange så, øh, fik han altså sendet en præcis aflevering ind til Christian Holmstrøm. Så, ja. Og vi har ikke spillet mod den siden, så vi er Jeg mener, vi vandt 2-0. Selv Knud Lundberg var med på midtbanden endnu. Ja, han var meget stationær dengang. Ja, det må jeg. man sige, ja.